Hej, jeg hedder Mikkel. Velkommen til Miles Aktive Køkken. Vi producerer tre typer dampovne. Det ene er en dampovn i sig selv, det andet er en dampovn med almindelig ovnfunktion, og det sidste er en dampovn med mikrobølger. Den her video kommer til at handle om dampovne med ovnfunktion. Ønsker du at se en video, der omhandler dampovne alene, kan du finde linket til den i beskrivelsen under den her video. Med kombidamp får man mulighed for at få nogle endnu mere præcise resultater, end man førhen har været vant til. Det kan man, fordi at man kan styre den procentuelle luftfugtighed inde i ovnrummet, og derved skabe bedre klima for, lad os sige, hævning af boller for eksempel, eller souffleringsevnen i et brød, der skorpen ikke tørrer ud og ligesom får mulighed for at udvikle sig under en afbaning. Men man kan også bruge den til en flæskesteg, som vi skal i dag, hvor vi ligesom får kogt sværen af først, og efterfølgende slår over på en tørre varmepåvirkning, så vi får de sprøde svær, der er så eftertragtet. Den sprøde svær er selvfølgelig altid vigtig, men for at kunne illustrere, hvad kombiprogrammet også er godt til, skal vi i dag bage nogle burgerboller og lave en flæskesteg sandwich. Så får jeg mulighed for at vise hævning af en gærdej i de her ovne, men også souffleringsevnen efterfølgende, når man så bager bollerne. Vi starter med at klargøre vores dej, så den kan komme i ovnen. Det gør vi ved at sikre os, at alle sværene er ridset ordentligt igennem, og efterfølgende skal det så saltes. Så er jeg egentlig bare for at rise ned til kødet, uden at bryde kødstrukturen. Så jeg riser svær og fedtlag. Det er super vigtigt, når man placerer sin steg på risken, uanset om det er en kombidampovn eller det er mere traditionelt vis, at man sørger for, at sværen ligger fuldstændig fladt. Derfor har jeg valgt at lægge en lille smule sølvpapir indunder, så jeg er sikker på, at jeg får den samme varmefordeling over hele sværen. På Miles dampovne kan man enten vælge direkte vandtilslutning med vand og afløb bag på ovnen, eller benytte sig af de to vandbeholdere, hvor den ene er til ferskvand, og den anden er til kondensvand. Den beholder kan naturligvis også gå direkte i opvaskemaskinen, så man har nem rengøring. Til at starte med under tilberedningen vil mit fokus ligge i en højere luftfugtighed, så vi får kogt sværen af på stegen, og efterfølgende vil jeg så slå over på den her lidt tørre varmefordeling. Hvornår jeg skal slå over, ved jeg ved hjælp af stegetermometeret, hvor jeg til at starte med vil sigte efter en kernetemperatur på omkring 60 grader, og slutte af med en kernetemperatur på lige omkring de 70, så bliver stegen heller ikke tør. Vi indstiller ovnen til kombiprogram med over- og undervarme og trykker ja tak til fortsat tilberedningen med stegetermometer. Vi skruer ovnen ned på 170 grader, en kernetemperatur på 60 og en luftfugtighed på 80%. Grunden til, at jeg vælger en relativt høj luftfugtighed er, så vi kan få kogt sværen af. Man kan også sagtens vælge en luftfugtighed på 90%, men 80% er tilstrækkeligt. Miles dampovn er udstyret med en specialanvendelse, der hedder hævning af gærdej, som speeder hæveprocessen op. Så den benytter vi os af. Til vores flæskesteg sandwich skal vi have en lille sennepsmayo og nogle tynde skiver af æble, og det vil jeg forberede, mens stegen er i ovnen og bollerne hæver. Nu har vi nået kernetemperaturen, så nu åbner vi ovnen, tager stegetermometeret ud, sådan der, tænder ovnen igen og skruer op for temperaturen 220, og vi skruer ned for luftfugtigheden. Derved får vi en hårdere, tørre varmepåvirkning, der er med til at sikre den sprøde svær. Nu er jeg færdig med tilberedningen af flæskestegen, og som man kan høre, så er sværen naturligvis blevet helt sprød. Den er dejligt puffet op, som er det her, vi ønsker, når vi kombi-tilbereder med en lille smule damp. Jeg har bagt mine burgerboller færdig, og de har fået en god, dejlig, fluffy krumme. Og så det her bløde ydre, som man ønsker på en burgerbolle. Vi smører både toppen og bunden af burgerbollen med vores hjemmelavede sennepsmayo. Så tager vi et par skiver
flæskesteg, der ligger på, og til sidst vores fint skårne æbler. Tusind tak for opmærksomheden, og velbekomme.